dig til, at det ødelægger min chance ved at gå foran mig til sidst. Det var ikke meningen, det var dig, der gik bag mig. Jamen, jeg blev nødt til at gå et eller andet sted hen. Åh, jeg klotcher. Nej. Åh, jeg er død. Jeg er død. Jeg er på sidst. Nej, nu skal du vinde. Jeg er død. Jeg kan prøve mit bedste. Mm. Det bliver dejligt, hvis det... Hvad er det? Er det ikke det første spil, du lige har spillet i dag? Jo. Jo. Okay. Åh, spektigt. Fjerde plads, det er fint. Jeg accepterer. Det skal han ikke tro. Jeg er nede for at grief. Bare grief der. Jeg griefer rød. De er godt for nu. Rød er langt bagud. Rød taber. Det er den sikre ven. Mm. Og især for blå er i hvert fald videre. Og I er også nu. Bare prøv at se, om du kan hoppe over til en anden platform. Det var også derfor. Okay, det er ikke mig, jeg kan huske. Du må da få ham ned om lidt. Åh nej. Åh godt. Nej, hvad? Ham der er nu røget ned. Dem her, de må da også være ned. Jeg smurfer. Nej. Det er nu noget til at gå over de alene universer, så prøv at tænke. Der var et fanden snappet. Så kan det jo være, at der var, så var der jo nok nogen, der døde på præcis den tid, hvor at han snappede. Vil sige, der var nok nogen i familie, der troede, du var fanden, der snappede der. Og deres gang mølle væk. Ja. Oh, Daniel, du var lige ved at få grief for en. Hvad? Eller jeg Men jeg tror jeg faktisk, du grief for ham. Ah, Daniel. Oh, der er en anden. Ja, ja, jeg vandt. Du fik den. Sådan, Daniel. Easy. Var du sindssyg. Jeg har fået to wins nu i Fall Guys. Ja. Det bliver ikke kaos. Den her har jeg vundet en gang på. Mm. Nu spawner jeg der, hvor alle gør igen. Mm. Du er nummer 7. Jeg kommer over på. Der er blevet eliminatet til en uge. Nu er jeg ikke så god. Nej. Der er 1, 2, 3, jeg tror der er 3 lærer på det der. Det er godt, hva'? Nej, der er 2. Okay. Og der er nogen nede, helt nede på bunden. Og nu er han død. Dan, du griefer lige ind nu. Som der så bagefter døde ligner det. Så blev jeg også griefet ned. Men ikke så langt ned, som ham du griefer nu. Uff, Daniel, uff. Bare rolig. Jeg er ikke sikker på, at du burde sige, der er en mere, der er to mere, der skal dø op. Ja. Nå, anden plads. Jeg er også på guld nu. Mm. Ej, is.
Åh, der er en, der er allerede nede på sidste lag. Det er jeg også. Hvad? Jeg bare gået igennem jorden! I kan bare gå ned på sidste lag, for helvede. Jeg er bare gået igennem jorden! Nu er jeg på sidste lag. No joke! Så jeg bare gået lige... Jeg bare gået lige igennem! Det bliver jeg nødt til at sige, det der. Nu tryharder jeg lige... Åh.